Velkommen som læge i akutmodtagelsen på Bornholms Hospital. I denne lille film vil vi fortælle om, hvordan systemet virker, hvor du finder akutjournalen og hvordan skadesmodulet i Opus virker, samt bestiller røntgen med videre. Hvis du kommer som læge og i forvejen er ansat i Region Hovedstaden, kan du logge ind på Opus med din barm idé. Nå, du har slået hånden, kan jeg se. Ja, Ellers får du kode udleveret til systemet i informationen på Bornholms Hospital. I behandlerrummet på akutmodtagelsen logger du ind på Opus, hvor skadesmodulet ligger. På ikonet Opus Arbejdsplads. Herefter logger du ind med din BAM-ID eller den udleverede kode fra informationen. I feltet Institution skal der stå 4001. Under Miljø skal der stå Produktion. Du vil nu få dette skærmbillede. I venstre hjørne af menulinjen finder du Klinik og Administration. Gå ned til linjen Skade, og i sidemenuen vælger du Skadesrekvisition og Behandlingsstart. I toppen ved rekvisitionen skriver du 1813-B-BOH for Bornholms Hospital. Så får du de patienter frem, som er tilmeldt behandlersporet på akutmodtagelsen. Tryk derefter på det lille symbol i modsatte hjørne af feltet. Og derefter søg i højre side af skærmen. Herefter kommer de patienter op på skærmen, som er registreret i systemet af 1813. Du kan se i feltet MS om patientstatus, hvor der står M for mødt. Herefter henter du patienten i venteværelset. På vejen tager du akutjournalen på patienten i barken på afdelingskontoret. Når du har modtaget patienten, højreklik på din næste patient. Derefter trykker du på Registrer behandling og skriv skadesjournal. Tryk OK. Det er vigtigt, fordi 1813 laver ventetidsberegninger efter, hvornår patienterne er registreret, som under konsultation. Og der vil stå K under MS. Herefter skal du højreklikke på det lyseblå felt ud for dato og klokkeslet. Tryk på skadesjournal. I feltet, der kommer op, skal du skrive Krokodillenæb LE og tryk derefter F3. Herefter kan du påbegynde udfyldelsen af skadejournalen. Husk at skrive dit navn til sidst i journalen. I toppen af skadejournalboksen trykker du på det fjerde symbol, gem notat som godkendt og luk. Når den er gemt og lukket, kan du i højre side af opbsiden trykke på vis alle patienter. Herefter ser du hvilke patienter som er tilmeldt og mødt i akutmodtagelsen. Akutjournalen. Når du afslutter patienten, skal du udfylde akutjournalen med følgende punkter. Diagnosekode og procedurkoder, som skrives ud for patientens navn. Du kan finde alle koderne på diagnosekoder.dk. Procedurkoderne finder du på hylden over din plads. På bagsiden udfylder du relevante oplysninger af, hvad du har foretaget med patienten. Såsom urinstiks, bestilt blodprøver, røntgen eller givet en vaccination med videre. Og til sidst, hvornår du har afsluttet behandlingen og dine initialer. Akutjournalen lægger du i bakken over dig, i bakken med eller uden røntgen.